Kender du det? Du kan ikke lige sætte en finger på det, men du har en dårlig fornemmelse omkring din aftale med din SEO-leverandør. Noget skal der gøres, for hvad sker der egentlig med den der søgemaskineoptimering? Din leverandør er tavs, og du hører ikke noget, og du ved ikke, hvad det er for noget arbejde, du får for dit månedlige abonnement. Du betaler for noget hver måned, men det er umuligt for dig at kontrollere, om det du får, er også det, du betaler for. Med ProFacts overvågning kan du få et overblik over, hvilke sider der er på dit website, hvilke sider der laves ændringer på, og ikke mindst, hvor mange ændringer der er lavet. Det er nemlig en af de mest grundlæggende indsatser, man bør lave med søgemaskineoptimering. På samme måde kan du også få overblik over, hvornår der sidst er oprettet nye sider, eller om der er fjernet sider. Abonnerer du på ProFacts overvågning, modtager du oversigter hver måned, som viser ændringerne, eller hvis der ikke er lavet ændringer på sitet. På den måde så har du altså dokumentation, hvis der ikke arbejdes på sitet. Brug ProFacts overvågning til at følge op på, om dit webbureau udfører det arbejde, de siger, de laver på dit site. Abonner på hjemmesiden i dag.